Jeg var teenager, der voksede jeg op på Amager, 2770 Kastrup. Nu sidder jeg faktisk ved siden af en rival, der også vokser op på Amager. Det var bare 2300. Hej Lucy Love. Hej. Du er også fra Amager. Det er. Kan du ikke lige hurtigt forklare mig, hvor præcis vokser du op på Amager henne? Urbanplanen, Lygtemagerstien. Urbanplanen? Nummer 19. Nummer 19. Tredje til højre. Hvordan var det at bo hos dig, da du var teenager? Det var, der var fart på. Jeg havde en storsøster, som var 7 år ældre, så hun var jo ligesom lidt for sej til mig, ikke? Så min far var jo DJ, så der var masser af musik og bas, og min mor er fra England, og der er der sådan lidt, ja, der man skændes lidt, man taler lidt en anden tone. Man taler lidt hårdt, ikke? Ja. Og tit, hvis jeg var nede i gården, min mor, what are you doing? Hun råbte sådan ud af vinduet, ikke? Så man lagde ligesom mærke til os, kan man sige, åbenplan. Men der var gang i jeres lejlighed? Ja, det var der, det var der. Min far kunne også godt lide at holde fester selv. Og det gik ikke, faldt ikke i så god jord hos naboer. Nej, de var lidt gamle. Nu siger du, farmand var DJ. Ja. Var det ligesom der, du fik interessen for musik, fordi der var så meget musik omkring dig derhjemme? Egentlig ikke. Jeg tror, det havde den modsatte effekt. Jeg tænkte, jeg skal fandme ikke være i fokus. Altså, det lå min søster, hun er danser, til at hun var den første til ligesom at... Til at ramme dansegulvet? Lige præcis. Jeg skulle... Nej. Men det er klart, nu kan jeg godt se, at det har haft kæmpe indflydelse. Også fordi, at bare det der med at have rytmen, altså hjemmefra, det er min mor har ingen rytmesans, men det, min far, ligesom, det er der, den ligger. Ja. Også bare respektere musik og købe musik, altså det var jo noget, han gik meget op i. Hvad var den første CD, du købte, kan du huske det? Jamen det var Let's Talk About Sex, Baby. Let's Talk About Sex, Baby. Let's Talk About You and Me. Lige præcis, hvor jeg sad og hørte den sådan inde på min værelse, ikke? Så fnise lidt. Ja, det var pinligt. Det var mega pinligt. Og så kan jeg huske, det første album, jeg fik, det var Janet Jackson, Velvet Rope. Den er eddermame blevet spillet grundigt. Hvilken type var du som teenager? Jeg har været alle typer. Du var en kameleon? Fuldstændig. Jeg har ligesom været buffalo-pigen. Åha. Og jeg har været buffalo-pigen, der gik over teknostilen med neongule bukser, der gik helt over buffalo-skoene. Sådan en cirkustelt rundt om skoene, ikke? Fuldstændig. Trampe, og havde sådan nogle fake neongule piercinger i ansigt. Altså fordi man kunne bruge magneter dengang. Ja. Så der var ikke sådan, skulle ikke få dem. Nej, det skulle bare ligne, ikke? Og så har jeg været sådan flipper, lidt staden flipper, hippie-pige, klipklapper, lyserøde kjoler og sådan noget. Og så har jeg været haft dreadlocks, og lidt rasta. Du har været rundt omkring over det hele og prøvet lidt forskelligt. Ja. This house is a prison. Someone burn this prison down. Nu er vi jo oppe i årene, vi er jo ikke teenager mere. Nej. Men vi har jo lært en del fra vores teenage-tid. Hvad er det vigtigste, du har lært, da du var teenager? Det er vigtigt at være sig selv. Mm. Det har jeg været, og man kan være meget hurtig til at prøve at være lidt for meget en pleaser, ikke? Altså for at passe ind. Og der tror jeg, det er vigtigt at være iskold og bare være sig selv, fordi hvis du er fed, så skal du nok få nogle gode venner. Altså. Er der noget, du fortryder, når du tænker tilbage på dine teenageår, og når du sidder og tænker, at det har jeg bare ikke gjort? Altså nu har vi begge to haft buffalo på, det fortryder vi sikkert begge to inderligt. Men er der andet, udover det, hvor du sidder og tænker, ej, det er sgu lidt pinligt, det her. Jeg går stadig med buffalos. Ikke dem, jeg gik med dengang. Jeg går med Spice Girls buffalos, de store towers. Dem går jeg med. Ja, dem går jeg med. Men for mig, der... jeg kan sgu stå inden for det hele. Jeg vil så sige, at man var måske lidt for fjollet nogle gange. Altså, man kunne godt lige have været lidt mere seriøs. Ja. Og jeg tror også, vil jeg lave tingene om, så vil jeg måske også have hørt lidt bedre efter i skolen. Nu vil jeg snakke med dig. Ha ha ha!